Rigtigt, Tobias! Ej, kom nu! Godt, Samuel! Godt, Kasper! Godt spillet, Lund! Kasper! Det er fremragende lagt ind! Kom Samuel, kom Samuel! Kom igen. Ingen panik, Samuel. Det er ryk derinde. Rolig. Kom så, Fransen. Fint, Samuel. Godt, Fransen. Sådan der. Se over i højre. Sådan der. Kom igen. Kom tilbage, løb, drenge! Kom nu, Patrick! Ikke lad dig snyde, Samuel. Ikke lad dig snyde. Sæt tempo, Daniel. Sæt tempo. Miralem. Næste gang. Lige brug det sidste. Nej, så lige må køre over igennem. Ja. Kom nu. Kom B. Det er fint. Hvor meget vi skifter? Miralem, kom lidt. Inden for en midt forsvar. Det var dårligt bare at han stod bare. Det var mig, han løb ned. Dårligt Messi stod der. Ja. Det var købt 6 kilometer. Var det så? Jeg fik som et eller andet, og Pink han har løbet 5 som et eller andet. Altså, det fik nok en målmand næsten løb mere. Ja, det var nemlig det, de... Det er godt, det der B! Godt, Heide! Det er fint, det der. Kom så, Magnus! Fransen begynder at varme op. Ja, det er godt, Leo. Hvor er det sødt. Ja, det er udmærket, det der. Patrick, bliv hjemme. Pladser tilbage. Nej. Og det er bare så surt, det der. Med masser af kammerater rundt. Det er mange af og Daniel, Heidelmannskab, Kasper. Kom så, Tobias! Godt, Tobias! Kom nu. Gik det godt? Dit hold eller hvad? Nå, vi er velkommen. Det er selvfølgelig, at så rundt i løbet. Fortsæt. Fin tur, Kasper! Godt lagt ind, Lund! Godt, Miralem! Snak sammen! Kom Leo, kom i den! Stærk, Miralem! Godt brudt ind der! Kom Kasper! Sådan! Ja, det er godt det der, Frederik! Amir, du varmer op. Godt det der, Frederik. Så. Nej!
igen. Dommer, de har haft før. Dommer, vi skifter også. Jeg er ikke lige så overrasket. Det er godt spillet, Amir. Og så ind over. Ja. Et træk. Og så skyd. Ja. Så er det tilbageløb, drenge. Tilbageløb. Godt med. Kom, Patrick. Alene. Rolig. Stærk, Patrick. Alene. Godt højde, og så kører du. Og så kører, og så trykken. Det er en god tur, Daniel. Godt, Mikkel. Bare fortsæt. Pas på bagved, Patrick. Godt det der. Godt, Patrick. Stærkt dernede. Godt, Frederik. Kom så, Leo. Skal du over til far med varmen lidt? Skal du over til far stå med varmen? Det er klar i 2. Ja!